fischer. Giv mig Danmark tilbage, ligesom de gamle fischer. Ja, hvad vil du? Hvad kan vi anbefale? Noget svensk måske? Svensk? Så kunne jeg jo bare tage toget. Nej, jeg havde nok mere tænkt mig noget i retning af noget sort. Sort. Ja, okay. Top! Kører du så også med knæbekort? Giv mig Danmark tilbage, som i de gamle dage. Giv mig friheden. Sorry. Er du okay? Ja, der var lige noget galt ved at få lidt på den dumme. Det er lige til.